Merry Christmas! Så er der jule... Nice. Nikolaj sidder bare og venter på, at det er færdigt, så man kan spise det. Mens vi andre, vi kæmper. Ja. Oliver, hvad er det, du laver? Høner. Hvad? Høner. Det er rigtig godt. Det er rigtig godt. Er det ikke bare så. Vicky. Så skal vi dele dig i 8 stykker, Oliver. Del dig i 8 stykker. Ja, i gang her, det var julestjerner, eller et eller andet. Ja, et eller andet. Who knows what. Og et par gode ting her til sidst. Jo.